Hej, velkommen til video. I dag der skal vi lave en tidlig 30 subs special med lidt takis. Lidt stærke. Står der, de er. Og det vil vi smage helt ud. Skal vi bare teste? Vi har til hvis det bliver for stærk. Ja. Lidt blandet sodavand. Challengen er, at vi skal spise den hele i et hug. Okay? Hvis man kan. Det tror jeg ikke, man kan. Det kan jeg i hvert fald ikke. Yeah. Vi skal bare få spist den. Og klar, 3. Vi skal have skål. 3, 2, 1 nu. Okay. Mærkelig smag. Sur. Ej, fy for helvede. Det smager sur. Ej, det smager faktisk ikke godt. Nå. Vi går videre i part 2. Det var stærkt. Part 2 kommer nu.